Nå, Mimi har fået gave. Hvad? Hun har fået en gave. Der er nogen, der bliver glade, når de får en gave, hva'? Skal vi have papiret af? Ja, vi tager papiret af. Vi tager papiret af. Selvfølgelig. Et øjeblik. Så fik jeg taget papiret af, hva'? Hvad siger du så? Er du ikke glad for din gave? Du er meget glad for din gave, hva'? Vi har lige fået gave. Yeah. Er du glad for din nye gave, hva'? Ja. Okay. Hun er så glad for sin nye gave. Wow. Og den er ud. Ej. Nu skal han zoome ud. Der kan man ikke zoome ud her. Kan man ikke zoome ud? Nej, det kan den ikke. Desværre.